det er blevet dårligere og dårligere, men højere og højere. Hvis tingene skal være højere, så rammer man lige pludselig en grænse, hvor du ikke kan lave det højere, så er du nødt til at tage alle de lave i musikken og presse det op. Jeg synes, noget af det vigtigste i musik er stillhed. Martin Zeppelin har sammen med sit band Astronaut fået muligheden for, som de første, at indspille en CD efter dogmeregler, defineret af blandt andre Peter Lyngdorf. Det vil sige, at den kommer ikke til at lyde højt hele tiden. Til gengæld kommer den til at lyde hulens meget bedre. Altså man ved ligesom, okay, det her, det er sådan, det lyder i sin bedste form. Jeg vil måske gerne have haft lidt mindre afrulninger på basgitaren. Peter Lyngdorf har beskæftiget sig med god lyd hele sit liv. Han ærger sig over, at det meste popmusik er indspillet til max lydstyrke hele vejen igennem. Der er for meget hele tiden. Det er bare herop og ringe hele tiden. Derfor har han besluttet at gå ind i krigen om lydstyrke, The War on Loudness, som raser nu i hele verden. Her kan faktisk se udviklingen over dynamikområdet i musik over de sidste år. Her har vi 1963, og så har vi 2011 der. I 84-85, der havde man den bedste lyd. Og så er det så gået ned ad bak, og så skete der voldsomt meget i 90'erne, hvor det bare gik virkelig ned ad bak. Jeg tror, min generation er vokset op, uden at være bevidst om, at der findes god lyd. Altså, de fleste unge mennesker nu, de tror, at, altså, de ved ikke, at musik kan lyde godt eller dårligt. Altså på samme plan, som man ikke ved, at McDonald's ikke er rigtig mad. Krigen om lydstyrke har altså stået på i hele Martin Zeppelins 24-årige liv. Og den er simpelthen gået ud på, at nogen har produceret en CD, som lyder vældig højt. Og så vil alle andre også sørge for, at de lyder mindst lige så højt og gerne lidt højere. Det er børnelærdom, at man ikke må indspille højere ind til det røde felt. For at få det til at lyde højere, hiver man alle lyde på indspillingen op til det røde felt. Altså også de svage passager i musikken. Det kaldes komprimering af lyden. Her har vi en typisk popproduktion fra i dag, hvor begyndelsen af denne her sang, den lyder faktisk vældig fint. Man kan se, alle spidserne i musikken er med her. Og så kommer der en kraftigere passage, jamen, så bliver spidserne ligesom lidt svagere. Og så skal det være endnu kraftigere. Her kan man faktisk se, at den er helt oppe i det røde felt. Og alting bliver gjort fuldstændig fladt. Men på indspilninger lavet efter Peter Lyngdorfs nye dogme Nordic Dynamic, er det forbudt at komprimere musikken så meget. Metallicas nye plader, der er sådan en forskel mellem den højeste og den laveste lyd på deres album, er 2 decibel. Så når vores den har, så 16. Men sådan det synes jeg, det belaster ikke øret på samme måde. Fedt!